Efter 27 spillerunder er duellen om guld i 3F Superliga næsten lige så tæt, som da turneringen startede. For mens FC København og FC Nordsjælland begge gik tomhændet fra banen, så sejrede både Viborg og AGF. Velkommen til Rundt om Runden. Det her til Skøtage, spidsfinger går efter indlægget, og så tæt på selvmål, fluespil dernede. Ikke overstået faren, Mitek kan dreje rundt, ikke helt. Ud til Skøtage igen, kæmpe mulighed til OB, indlægget, og så kommer scoring fra Sabi, ingen er fat. Det er angriberen, tung pas fra OB, og det giver en scoring. Uvinding af Josh, der er med her. Det er straffespark til Horsens. Resolut, der peger han på pletten. Bort til løb. Og han sætter den stenhamrende sikkert ind i nettet her. Og der skår Jakobsen. Det kan også godt ind, og så har vi 2-1. Til OB. Det er Mustafis. Mustafis, der scorer sin første Superliga-start for Fyboerne. Dejlig bold, der kommer ind til Boston, og så lægger han den i kassen. Godt led af Anders Kåre Jacobsen. Overfor Bjørn Poulsen. Godt træk af Anders Kåre Jacobsen. Poulsen er en sparket. Første gang, han vil gerne have startsparket i. Ja, han går også. Flotter bagefter. Han flotter bagefter. Han står lige ude med armene. Ja. Husker som om, at der ikke først ingenting. Meget, meget sikkert. Stille og roligt for Aron. Sigurd Darsson, der lige er kommet på banen. Ja, altså, det er i hvert fald et point bedre end 0 point, men bortset fra det, så er jeg ikke specielt tilfreds med det, vi laver. Hvad er du ikke tilfreds med? Nej, men vores udtryk og vores energi, og det vi viser hinanden, jeg synes, det bliver for passivt, og jeg synes, vi skal op og ture noget mere. Så vi fortsætter sådan her, som vi har gjort sidst på kampen, og i dag synes jeg er endnu bedre end sidst. Chancemæssigt får vi skabt det, der skal til for at vinde fodboldkamp, så tænker jeg, at vi når i mål med det, vi skal. Medaljefordelingen i Superligaens mesterskabsspil er stadig et åbent spørgsmål. Vi kan starte med at slå fast, at både Randers FC og Viborg har fortjent at være med på det her stadie af turneringen og kæmpe med om de sjove pladser. Kan de bygge en god hjemmebanestatistik op igen? Så kan det blive rigtig godt. Saïd gør det også rigtig godt her. Og spiller flot i to. Saïd! Kanonmål af Viborg, der snor så meget. Et klassemål af Viborg. Saïd, der ikke helt ved, hvor han skal gøre af den. Dribler bare stille og roligt rundt i feltet. Så den aflevering fra Jury. Og hold da op for en hammer. Saïd, han sender afsted. Hurtigt 1-2. Alt for passivt Randers forsvar. Bjørgi forlænger. Bunde forsøger at tage den til sig. Saïd bliver væltet. Og der er straffespark. Saïd fremtvinger straffespark til Viborg. Bunde. En gave til Viborg med den her straffesparksmulighed. Bunde sætter den. 2-0 til Viborg FF. Og uanset at det lovmæssigt er på en billig baggrund, så kan det blive dyrt for Randers, som Viborg er tæt på at sætte af. Det de ikke fik gjort i første halvleg, så vi ellers havde mulighederne for at udbygge forspringet. Det gør de altså fra start af anden halvleg. Stensikkert sparket ind af Bunde. På et straffespark, der ikke var i nærheden af at skulle være blevet dømt. Randers var hurtigt igen. Retfærdighed sker fyldest på den her dødbold. Status quo. 2-1 for Randers FC. Ej, et super indlæg. Og dybt. Ind mod Vestergaard. Bliver sparket ind af Alassaner Jatta, der lige er kommet på banen. Og så gør han det til 3-1 for Viborg. Og Sines mod FC Nordsjælland. De har altså noget power i de her situationer. Godt slået hjørnespark. Og det er Vestergaard, der hætter den ind på Grønning, og så tilfældig hænder den over hos Jata. Men det slutter med 3-1 til Viborg FF.
deres march mod historiske medaljer i Superligaen. Tak for alvor fart nu med den her sejr over en af de nærmeste rivaler, Randers FC. Stemning her bag ved dig. Medaljestemning måske i Viborg? Ja, det er da helt klart. Det er det, vi spiller for hver kamp. Hver kamp er en finale nu, og med 3 point i dag, så er vi tættere på medaljer, og det er det, vi går efter. I er også aktuelt kun lige 3 point efter FC København på førstepladsen. Du har før vundet bronze med Esbjerg. Drømmer du om, at det bliver enten sølv eller måske guld endda? Ja, selvfølgelig drømmer jeg om det. Vi kommer tættere og tættere på, og vi forsøger at vinde hver eneste kamp. Og når der kun er 3 point, som du selv siger, så tror vi selvfølgelig på det. Kan man lade være med at tænke på bare lidt mere end bronze og sølv i den her sæson? Vi tager 1 kamp ad gangen og fokuserer på præstationen, så håber vi på medaljer. Men nu ser vi, der er stadig mange point at spille om. Hvor vildt ville det være, hvis I tog guld? Det ville selvfølgelig være vildt, men som sagt, så tager vi 1 kamp ad gangen. Der var ekstremt meget på spil på Aalborg Portland Park denne søndag eftermiddag, og der var der bestemt heller ikke nogen tvivl om, at 1 point ikke ville rykke meget for nogle af de 2 mandskaber. Jeg vil ikke kalde det en must win, men det er jo en kamp mod en direkte konkurrent, så selvfølgelig er den vigtig. Men vi har også været inde i de seneste kampe, nogle rigtig vigtige kampe, så på en eller anden måde så har vi lært lidt at leve med den her situation, og synes faktisk, det er super fedt, at vi er med i det igen, fordi vi kommer for noget ikke særlig sjovt sidste år, og nu kan vi lige pludselig dufte det hele, så det synes vi alle sammen er sindssygt fedt. Det er ikke en must-win-kamp, så I kan godt bruge 1 point i dag mod OB? Vi går ud for at vinde den her kamp, og jeg har stor tro på, at vi er et bedre hold end OB, og vi kan få 3 point i dag. Så jeg håber selvfølgelig, at vi kan gå ud og give OB en nyere hug i dag. Er det en must-win-kamp mod Lyngby? Ja, altså det er det. Det er det. Både i dag og den mod Horsens, de er virkelig vigtige, for hvis det ikke er 3 point i dag, så er jeg bange for, at vi ikke kan nå det efterhånden. Alle kampe giver jo 3 point, hvis du vinder, men det er klart, at det her det er jo nok en regulær 6-point-kamp. Fordi vi spiller mod et hold, vi skal ind over, hvis vi skal blive Superligaen. Så det er klart, der er lige lidt ekstra på spil i dag og lidt ekstra nerve, og det vil kampen måske også bære præg af. Det er jo simpelthen en kunst at kunne være modig. Men modet var erstattet af nerver, der strålede de 2 klubber i bunden fra kampens begyndelse. Første gang eksemplificeret i OB-forsvaret, der ikke kunne slippe af med bolden efter små 8 minutter. Nervositet var der også i den anden ende her en høj bold, hvor unge Tobias Storm glemmer at følge med, mens Mads Kickenborg agerer statist i en situation, hvor Allan Sousa som den eneste troede på muligheden. Det var i det hele taget en første halvleg, hvor man tydeligt kunne se, at det er 2 klubber, der pt. Hører til i bunden af Superligaen. I stedet springer vi frem til 20 minutter før tid, hvor der var drama. Rasmus Thelander appellerer for et straffespark. Morten Krogh forbliver tavs i første omgang, men så tager han sig til øret. VAR har nemlig set noget, som skal ses igennem. Og det her, det var en situation, hvor Frej Alexandersen og Marcel Rømer var decideret chokeret over, at der kunne blive dømt et straffespark. Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger. Jeg synes, VAR skal være brugt til, hvis der er noget clear and obvious fejl i dommeren. Jeg håber, at dommeren og alle kigger igen det igen, og alle hjørnespark i kampen, og ser noget i de situationer. Fordi hvis det var straffe, så skal det dømmes 10 straffe ved eneste kamp. Der er en 50 af de der høje situationer der i begge ender i løbet af sådan en kamp, og ja, som jeg ser, så holder det lige meget i hinanden. Så det skal afgøres, ja, som sagt, jeg skal passe på, hvad man siger, men det skal afgøres ud i et varerum, det er jeg frustreret over. Jeg synes, det er et varerum, der ikke kan mærke, hvad skal man sige, pulsen, og ikke mærke intensiteten og den linje, der er ude ind på banen. Morten Krogh, han dømmer egentlig en fornuftig kamp, synes jeg, men det, han er også skak med, at lige snart, da han bliver dømt ud til vareskærmen, så får han jo videre, der er noget, han har overset. Og der var netop straffespark, og her skal man have nerver af stål for at stå for det pres, der måtte ligge for fødderne af manden med ansvaret for pletten. Men netop den slags pres lever Allan Sousa åbenbart for. 5 minutter i nedrykning laver Allan Sousa den mest iskolde Panenka over for en mand, der ellers har taget 2 straffespark i løbet af foråret. Og forløsningen den var ikke til at tage fejl af for både spillere, trænere og tilskuere, der brød ud i gigantisk jubel på Aalborg Portland Park. 3 point, der sender OB forbi Lyngby i tabellen, og de er nu første udfordrere til AC Horsens i kampen om overlevelse. Der var der også glæde og spore i OB-lejren efter kampen. Men selvfølgelig er det en del frustration. Jeg synes, de andre kampene så har jeg været ekstremt
stolt og synes at vi ser ut som et godt fotballshold. I dag så er det lite struggle, minst sagt, må man vel si. Vi får ikke riktig fram det uttrykket vi vil, og vi lykkes ikke sette den pregen på kampen sett over halvfems minutter som vi heller strever efter, men vi får tre poeng, og det er vel det fotball handler om. Der er jo ikke noget, der slår det at vinde en fodboldkamp. Heldigvis kan man også vinde, når man både spiller grimt og ikke så godt, som vi har gjort tidligere. Vi har haft flere kampe, hvor vi føler, at vi har fortjent mere, men hvor det enten har været kendelser eller chancer, eller hvad det kan være. Vi har følt, der ikke går vores vej. Så det var ret dejligt, at i dag der blev det et mål, der var nok, og en chance, vi skulle bruge, og den eksekverer en mand, som suser på aller kyndigste vis. Valdemar Lund, som altså er også blevet klar til at spille ned ved siden af Dennis Vabro. Ja, det er Darami, der får en fin aflevering netop ned fra Vabro, og det er der vælger at springe over den derinde. Ankersen ud til Vabro, løse bold til Rasmus Falk, og så er det Mads Hermansen, ja, der er nødt til at diske op med en redning. Og udmærket spark for Falk. Gielert. Kvistgården, godt træk af Elias Hillerts. God plads her til Peter Ankersen, der fyrer af fra distancen. Ja, ganske udmærket sat sammen, og også afsluttet af FC København. Mensa ind til højrebenet, og en afslutning fra gæsterne. Søbe Lonsen til Kvistgården, der bliver lagt ned af Valdemar Lund. Fordelen for lov at gælde her i første omgang. Den lander ind hos Valies, og det er Klamata, der må diske op med sin første redning i opgøret her. Og vi får en advarsel på efterkrav til Valdemar Lund. Ja, og det var vel også til at regne med, fordi han har ikke noget efter de her situationer. Den der til linjedommeren stopper fuldstændig op. Han er ikke, hvor han skal løbe ind af. Ligegyldigt, vi videre. Daniel Vass med frisparket fra kanten her. Det ligger ikke så dumt derinde. En kæmpe mulighed til Frederik Winter, der dukker op umarkeret. Det her er lige en, der gerne vil have en aftale med Peter Ankersen, der sparker hjørnesparket. Nedfaldet der Rasmus Falk. Vabro med en rundskæv. Det er ikke så dumt af Dennis Vabro. Dejlig resolut afslutning. Ja, det er en fin afslutning. Fin rækker ind. Man skal godt tænke, at Rasmus Falk vil klappe på kasse her. Men det der, det er lige så godt. Darami kigger efter Lea her, som giver plads til Haraldsson, og det er ellers en dejlig afslutning af islændingen. Der er bare lige det lille problem, at den mangler 15 cm til den gode side. Men godt sat op. Godt forsvaret dernede på hjørnesparket. Der bare prøver at komme med det ind, og det er en klasse redning derinde. Ja, det er en topredning den der fra Kabata. Rasmus Lauritsen, der ellers får hættet godt i forreste område, og så reagerer han lynhurtigt derinde. Wallis. Fire Brøndby-spillere med i feltet, og en af dem kommer der. Omoe Johan, for der er dårligt også, er den fod rigtigt, det her opgør. Nikolaj Wallis har vel ikke set ret meget til, og så finder de to hinanden her inden for 10 sekunder. Men ham de kan takke for det, det er altså Radosevic, der kommer ind i en herretakling og vinder den. Og Wallis går så afsted i dybden og finder Ui Mujang får op ved den værste stang. Det er chok, og man kan høre nærmest en tændstikfald herinde i parken. Der bliver ro på. Oha. Sebelon. Ja, må du hvad? Der er straffe. Rette spark til Mohamed Darami, og det er en kæmpe tanketorsk af Sebelonsen. Vabro, Hermansen. Unge Hermansen kigger Dennis Vabro ud, og han bliver tiljublet derinde, som var det. Ja, det er der ikke noget at sige til. Det har der fuld forståelse for, at de ender tiljublet Mads Hermansen. Vi må sige, det er nok noget af det dårligste straffespark. Så jeg lige første omgang må sige. Vabro. Ja, der var ikke nogen bag ved ham. Så ved ikke lige, hvem der var, der havde op til ham. Så fløjter han af. Sandy Putras. En kæmpe overraskelse. 1-0 sejr til Brøndby.
Daniel Vass, hvordan er det at svare tilbage i forhold til den seneste kamp og gå herind og vinde i Bakken? Jo, det er dejligt. Vi vidste, det var en utrolig vigtig kamp. Derby, kæmpe kamp, den største i Danmark, og gå ind og vinde, ja, det er dejligt. FCK får jo et straffespark. Prøv at fortælle omkring din reaktion, da du ser det her straffespark, og efterfølgende ser det bliver brændt. Ja, tyndt. Meget tyndt, og specielt sådan et sådan straffespark skal jo ikke dømmes i et derby. Meget tyndt, men sådan er det. Det sker nogle gange heldigvis, har vi en god målmand. Rasmus Falk, I kæmper for det danske mesterskab, men synes du, I viser den mesterskabsklasse, der skal til i dag i kampen mod Brøndby? Nej, det synes jeg ikke. Vi skaber ikke nok. I starten spiller vi meget godt, indtil vi kommer op på den sidste tredjedel, og der skaber vi simpelthen ikke nok chancer. Så nej, det synes jeg ikke, og frustrerende af helvede til. Hvad er det for en periode, I befinder ind i? Fordi der har været nogle kampe efterhånden her i april måned, hvor det har set lidt sådan her ud, og resultaterne heller ikke har været med jer, som de ellers var i starten af forårssæsonen. Ja, vi kæmper lidt med det. Vi kæmper lidt med de sidste procenter i forhold til det, vi var så gode til. Så ja, det er det. Vi kæmper lidt med at skabe det sidste, og slå os helt løs i det, og lægge det tryk, som vi var så gode til. Med FC Københavns nederlag var førstepladsen pludselig i spil for FC Nordsjælland, som havde AGF på besøg. Og her var værterne tæt på at få en perfekt start, men Koulibaly brændte en af de der chancer, som der ellers skal scores på 100 ud af 100 gange. Og desværre for FC Nordsjælland, så var det en af de dage, hvor kæmpechancerne ikke blev til noget som helst. Der var AGF helt over i en anden boldgade. Mikkel Duelund omringet af rødblusede folk. Ind til Michael Andersen, der kanonerer bolden i kassen. Det burde nærmest ikke kunne lade sig gøre, for der er dobbelt så mange FC Nordsjælland-spillere i boksen som AGF'ere. Alligevel lykkedes det gæsterne at komme foran, iskoldt af Michael Andersen, som havde noget af den der skarphed og koldblodighed, som aftens værter manglede. Og det kunne kort efter være blevet meget værre end redning på stregen efter et hjørnespark. Det er Daniel Svensson, der står i vejen og redder Nordsjælland. Efter en god AGF-periode kom FC Nordsjælland bedre med mod slutningen af første halvleg, hvor Jesper Hansen igen fik mulighed for at vise sit værd. Diomande med en god afslutning, men lige så fin redning i målet. Man skulle tro, at muligheden for førstepladsen fik FC Nordsjælland til at komme blæsende ud til anden halvleg, men det var faktisk AGF, der kom til de bedste chancer lige på den anden side af pausen. Og den her, den skulle Mikkel Duelund nok have fået lidt mere ud af. Bare 4 minutter senere er den gal igen. Forsvarskrumtappen Bisæk pludselig fri inden for en mål, men forbi. Det lugtede klart mest af en AGF-sejr på det her tidspunkt, og sådan endte det faktisk også. Alligevel kunne FC Nordsjælland godt tillade sig at ærge sig gevaldigt over, at de trods alt ikke fik blot et enkelt point ud af kampen. For den her chance, den skal der simpelthen scores på. Der er ingen inden i målet, og alligevel skyder Diomande forbi. Men den der afbrænder, den er vanvittig og måske årets allerstørste i 3F Superligaen. Og når man misser den slags chancer, ja, så vinder man hverken fodboldkampe eller mesterskaber. Og første omstillingsmulighed til FC Midtjylland, som du har talt om, Stig. Så er der fart på, og så skal de ramme hinanden. Oliver Sørensen med aflevering ud til Arald Simsir. Simsir trækker ind i banen med de her små bevægelser. Sørensen på kant. Opsamling. Det kan godt være, at de er inde i en dårlig periode lige nu, men for Isaksen, der går det meget godt i FC Midtjylland. Ja, det må man sige, og så kan jeg også kun konstatere, at det gik altså stærkt, fra man erobrer bolden på kanten af sit eget felt, og så spiller man den direkte om ind. Jo, mulighed for Saksen. Isaksen igen! Han er fuldstændig ustoppelig i øjeblikket! Inden der er spillet 10 minutter, har han scoret 2 kasser, Gustav Isaksen. Han har allerede lavet et hat-trick her i foråret, og lurer mig, ikke det næste er på vej. Ja, man kan roligt sige, hvis man efter 10 minutter har lavet 2. Så er der gode chancer, når man nu ved, hvor han ligger henne på banen. Nu ligger han i hvert fald som del topscorer.
bolden, der går til Sørensen, og så får han et hjørnespark på langskuddet. Han overleder det til Olsson. Over mod Juninho, der vinder sin duel. Dalsgaard 3-0! FC Midtjylland ligner sit gode, gamle ulvehylde jeg med endnu en dødboldscoring den her gang efter Thomas Thomasberg og Kompanis ABC. Dalsgaard 3-0. Ja, det er, kan vi vel ikke andet sige, det er en indstuderet detalje, den her. Isaksen, der stille og roligt hopper hen over bolden, og Olsson, som ligger den perfekt ned i en duel. Alexander Buss mod Juninho. Brink. Husk, efterladt med lidt plads. Flats, for han sætter den afsted. Bag os kommer Østrøm, der også skal sparke på højre og prøver det. Men er for lang tid om det, og så har han læst. Her. Selvqvist presser på, men taber du ind til Simsier. 2-2. Simsier sender straks Isaksen afsted. På jagt efter et hat-trick. På jagt efter førstepladsen som topscorer i Superligaen. Adamsen forsøger at spille 1-2. Lind. Sonne, hvor de arbejder sig hele vejen ind i straffesparksfeltet. God, flad bold tilbage til Sonny Adamsen, der bliver blokeret. Der var en af de muligheder, der skal give mål, hvis det her skal lykkes for Silkeborg. God aflevering fra Lasse Wien. Alexander Lind. Sonne. Adamsen. Lind med stor mulighed. Haller for hånd på bolden. For Tygelsen. FC Midtjylland var kun en kvartkamp om at køre Silkeborg ud af brættet. Isaksen og kompagni gjorde kort proces. Vi slutter med en oversigt over rundens resultater. Nederlag til både FC København og FC Nordsjælland. Og så en livsvigtig sejr til AaB. Det er 3 point, der sender aalborgenserne et skridt tættere på overlevelse i en pulje, der efterhånden føres klart af FC Midtjylland. Guldkampen den ser anderledes tæt ud med hele 3 hold inden for 3 points afstand. Og det kan blive endnu vildere endnu, for i næste runde møder nummer 1, nummer 2, mens nummer 3 og 4 også dyster indbyrdes. Så al grund til at tune ind på vores kanaler eller på Viaplay.